Igen fredag eftermiddag i Udon Thani. Jeg kom lige kørende forbi på min cykel, og jeg kunne ikke lige lade være med at stoppe, fordi jeg har jo lovet at lave nogle videoer, der giver noget information om, hvad går tegn egentlig at få tiden til at gå med. Hvad lever de af? Og hvordan gør de forskellige ting? Og det har jeg jo set i en del år nu her, eftersom jeg har boet i Isaren i faktisk 15, knap 20 år. Og det kan jo ikke undgås andet, at man ser, hvordan den lokale befolkning de går rundt og bruger tiden, og hvad de dyrker af afgrøder, og hvordan de gør det. Og jeg er jo selv lidt nysgerrig af personen, så jeg har jo set og været med til at opleve en del. Det er lige kommet forbi her. Jeg vil også lige sige, at jeg har jo oprettet en hjemmeside her på Facebook, som netop her videoer fra Thailand. Og den handler om, hvordan thaierne lever, og hvad de dyrker, og hvordan de gør tingene. Så hvis I har interesse i at følge med i, hvad der sker her omkring mig i Thailand, så er I selvfølgelig velkommen til at blive ven her på den side og følge med i, hvad der foregår. Det, jeg er kommet ind til her, det er det her en dunbarm. Det ligner sådan nærmest en palmeagtig træ. Men barm, det er faktisk de frugter, som man kan se, der hænger derovre. De ligner sådan en lille smule kirsebær, kan man sige. De hænger sådan rundt ved stammen for neden der. Og man kan se, den her, den er nærmest sådan lidt i blomst. Hvis jeg lige går ind her, så kan man se, at de hænger i klaser der. Dunbarm, det er det, som man faktisk laver madolie af, eller biobrændstof. Og det foregår på en måde, at når de her frugter, de har den rigtige størrelse og den rigtige farve, så bliver de simpelthen bare lige kortet af, smidt op på ladet af en bil i sådan nogle store klasser. Og så bliver de kørt til en fabrik, der bearbejder de her rå frugter til klemmer saften ud af dem. Og det er så ren rå olie, der faktisk kommer ud der, altså en form for madolie. Og det kan man så bruge til biodiesel, biobrændstof. Jeg vil sige, når man lige møder sådan en have eller en park eller det her det som den her, så kan man faktisk godt leve af det. Det er bare det problem ved de her, at når man planter dem, så går der en 3-4 år igen, inden man ser nogen penge, og det er jo mange gange et problem her i den del af Thailand, hvor jeg bor. Da de fleste af de bønder, der bor, de har jo brug for penge nu og her. Og der har de faktisk kun risene, de kan sælge af. Altså den måde, de lever på her faktisk. Hvis man undrer sig over, hvordan kan de lave de her ris i 3 måneder, 4 måneder, så sidder de faktisk bare og eller ligger i deres hængekøje resten af tiden, indtil der skal laves ris igen. Hvordan kan det lade sig gøre? Og så kan jeg bare sige, at dem, der gør det er for det meste, fordi de har ris på lager. Og når de så sælger sådan en pose ris, der er en par 20 kilo i sådan en pose, så har de lommepengene igen til at kan købe. Mange af dem, de har jo ikke noget madbudget i Thailand. Altså, hvis man begynder at snakke om, hvad kan vi ikke lige snakke om, hvordan I har jeres tøjbudget, jeres madbudget, så står de bare og kigger på dig, som om du er åndssvag. Altså, mange af de thaier, jeg kender, de har ikke nogen sådan rigtige penge til at rute med og gøre med. Jamen, mange af thaier, de lever bare de afgrøder, de har. Altså, de har nogle høns, de får nogle æg, og så har de deres ris, og så sælger de en pose ris en gang imellem for at få lidt penge til noget kød. For lige at købe lidt svinekød eller en lille stykke oksekød. Og så lever de sådan en dag af vejen. De har ikke de helt store idéer om at skal have smartphones og store biler og sådan. Og når man spørger dem, hvad skal I spise i aften, så har de ikke noget svar. Så siger de bare, jamen, det er slet ikke sikkert, at vi skal have noget at spise. Fordi de har ikke nogen plan om, hvornår de spiser og hvad de spiser. De spiser, hvad de har. Og ikke, de har ikke sådan, at de vælger nogen kostplan eller har ikke noget madbudget overhovedet. Så det er sådan en helt anden måde, de lever på i Thailand her. Det er faktisk meget sjovt at prøve at møde sådan nogle mennesker, der lever fuldstændig af naturen. Og af, hvad der kommer i nuet her. Helt anderledes, end hvad jeg er vant til i hvert fald. Selv bare i min egen familie, er der mennesker, der ikke har et budget.
Det er jo fuldstændig underligt for mig. Men ikke desto mindre, så har de smiler lige så meget som alle de andre, dem der har masser af penge. Så det må jo være godt nok for dem. Det her, det var bare lige en lille fredags hyggetur ind i den her plantage med dunbarm. Og dunbarm, som sagt, det er jo det, man laver biobrændstof, biodiesel af. Mad og olie, for det tager skyld. Rigtig spændende træ. Rigtig flot faktisk, men den har bare nogle lede pigge faktisk. De har nogle, lige det første stykke er fra sammen og så ud af, der har den nogle rigtig lede, rigtig skarpe pigge. Så man skal nok lære at blive væk fra den, når man lige lærer den her at kende lidt. Så det er ikke bare lige at rende ind til stammen og så knytte sig til stammen, så får man godt nok blod på sine hænder eller på sin krop, for der er godt nok mange af de der helt fuldstændig skarpe pigge. Selvom de er så store planterne her, så skal de rent faktisk vandes. De har godt af at blive vandet faktisk. Simpelthen så er de er så store, for at give en ordentlig pæn afkast. Her har vi lige et par bananpalmer her. Og når vi lige er, så kan vi lige tage dem med det samme. En bananpalme, den er jo bygget op, selve stammen af en bananpalme, den er bygget op sådan nogle nærmest kar og rør og små huller. Hvis man lige tager en kniv og så lige cutter den og kigger ind i, så er de bitte små kammer hele vejen op af hele stammen der. Og her er der starten af en bananklage. Det ser sådan, det er jo lige sådan en klokke af en slags på et juletræ. Men den udviser sig og udvikler sig til en klasse bananer. Og bananpalmer, de er meget, meget effektive til at give små skud fra sig. Og dem kan man hakke ned omkring rødnettet og så bare sætte ud et andet sted. Så kommer de også. Og man kan se her, der er jo der lige med fire bare på den enkelte derovre. Så de er effektive. De går en tæn med at kajajpanden, her det på træ. Kajajpanden, det er at smide unger fra sig, kan man sige. Jeg vil fortsætte op ad vejen her om en lille stykke tid, og så jeg lige har fået kørt et par kilometer, så vil jeg køre hjem igen, når det er. Det er sådan nogle små, sjove insekter i luften her, kan jeg se. Det er sådan nogle dobbeltvinger. De ligner nærmest sådan en dobbelt en fly med dobbeltvinger. Og så de vinger der, de kører sådan hver for sig. Når den ene vinge, den kører ned, og så kører den anden op. Det ser helt vildt ud, når, det er sådan, når de flyver. Og så er de sådan set meget flot. Jeg ved ikke, om I kan se dem. Og man kan godt lige se dem der. Udon Tani. Hold med ny mikrofon. Jeg håber, at I kan høre, hvad der bliver sagt. Og alle sammen, vi har lavet om. Fortsat god dag.